Hej 0.B. I dag der er det torsdag den 14. i 1.2021. Og det er stadigvæk vinter. Hvor var det bare hyggeligt at snakke med jer i går, og hvor havde I bare fået lavet nogle rigtig fine, både kreative ting, og I har fundet nogle fine ting, som I leger med, og som I bare synes er rigtig hyggeligt. Det var rigtig dejligt at snakke med jer, og hvor var I bare med gav gode til at finde ting og efterfølgende fortælle mig, hvad det var, det startede med. Super flot 0.B. I dag, der er det første, I skal, det er, at I skal ind og lave side 3 på Tænkfinderskibet. Nu skal jeg lige have den vendt rigtigt. Her, der er det A, S, T og I, som I skal finde nogle ting, der starter med 3 tegninger eller 3 ord i hver af de her rammer nedenunder bogstaverne. Så det er det første, I skal lave. Det næste, I skal lave, det er i det hæfte her med former og figurer. Og hvis jeres far og mor de undrer sig lidt over, at jeg har skrevet, at I skal lave de sidste 2 sider i det her hæfte i dag, så er det ikke rigtigt. Fordi der er faktisk 2 sider mere end denne her, og den side der bagved. Men det er denne her side, I skal lave i dag. I skal farvelægge de 2 mønstre, der er heroppe. Hernede, der skal I tage jeres blyant, og så skal I tegne det mønster, der er på rækken. Så når nu det er en skrå streg, 2 op, 2 hen, 2 ned, en skrå streg, en skrå op, 2 hen, op, 2 hen, 2 ned. Og sådan fortsætter man mønstret, også de der er hernede. Og det kan godt være, at I driller lidt, men brug en blyant, sådan at I kan viske ud, hvis det er sådan, at det lige pludselig går kluder i det. Så, super. Det er den første opgave, I skal lave i dag. Den næste, I skal lave, det er den her. Og den vil ikke give kluder, fordi her skal I bare farvelægge trekanterne, cirklerne, firkanterne og rektanglerne i de farver, der er anvist deroppe. Det er de 2 sider, I skal lave i dag. Så kan det godt være, at I har brug for en pause. Det finder I ud af sammen med jeres far og mor eller jeres bedsteforældre, hvis det er dem, I er hos, og laver lektier sammen med. Det finder I ud af, det er de med til at styre. Når I så vender tilbage, hvis I holder en pause, så skal I lave 3 sider i det her hæfte med stavelser. I skal ind på den her side, hvor det starter med en julemand. Julemand. 3 stavelser er der. 3 krydser skal der laves heroppe. Køkkenrulle. Kam. Satellit. En raket. En mikrofon. På den næste side, der er der en paraply, en kasket, en radiator, en vaskemaskine, en opvaskemaskine, et komfur. Og på den næste side heromme, der er der en konge, en malerbøtte, en knibetang, operation, en enhjørning og en indianer. Det er de sider, I skal lave, og så er der en side tilbage i hæftet, og den vender vi tilbage til i morgen. Det sidste, I skal lave i dag, det er at øve jer på bogstaverne. Og I kan øve jer på bogstaverne, som jeg før har sagt, sammen med jeres far og mor, hvor I bare bruger denne her, og hvor I fortæller, hvad bogstaverne hedder og hvad deres lyd er. Og I kan også bruge Dyrenes Hilsen, som er inde på YouTube, som der er linket til. Det finder I ud af sammen med de voksne, I er sammen med. Så kan I have en rigtig god dag. Hej!